Sexican her med Henri de la Bac. Henri, vil du fortælle lidt om, hvad der skal foregå her i aften? Og et eller andet. Ingenting. Jamen, det kan godt have tålet at være langsomt, men det kan også sagtens tåle. Så skulle måske, altså man, vi spiller den jo ligesom to gange, skal man sige, med akkorder. Måske skulle man dele lidt ud, så det ikke var, var de samme, der spillede oven i hinanden hele tiden. Åh, på den måde, ja. Så egentlig ville hjælpe noget. Jamen altså, jeg stod og sagde, bare meget, meget, meget spejfærdigt. Ja, ja. Altså, det gør ja. Også. Vi snakker også bare om at bare spille igen en gang, og så gå direkte over. Altså. Kunne vi også. Også en mulighed. Jeg synes, det er jeg også skal styre det der. Altså, ja. Vi spiller næsten, som vi gør, så lægger vi bare de der... Knækket vogn. Det var da helt fedt. Det var da helt fedt, synes jeg. Ja. Det var sjovt, det. Nå ja. Lige ved først kommer. Vi skal godt lige skifte strøm. Det var dine fans, eller hvad? Ja, det var det. Det er det. Det er det. Hvis det ikke skulle være klaver, så er det bagen. Hvornår skulle det så være? Det er helt fedt, ikke at spille polkeren. Det er sjovt, det er, at man forbereder sig til job, så kommer man til Vollsmose, så tænker man sådan lidt, åh ja, nu skal man sådan forberede, så forbereder sig man sig mentalt på, at, åh ja, sådan er det, så er det bare helt afledet, ikke? Ja. Det er lidt sjovt nogle gange, det der. Fuldstændig. Fuldstændig. Ja, tænker jeg, nå, det er ikke lige et sted, lige sådan, at sender flæsket her rundt, måske, men... Nej, det kunne man sagtens gøre. Det kunne man sagtens gøre. Det er jeg gerne, det er et flæskesværds publikum, hvis jeg nogensinde har set det. Fuldstændig. Igen i dag. Jeg kommer ikke til at spille langsomt. Hvor tager der ikke flere? Jeg har taget 2 til. Jeg har taget strømme 4. Kiggede lige ind ad døren, så skreg alle ringe. Det ved jeg ikke, om jeg tør det her. Men nu, jeg kommer at være sat i gang. Thank you.